Hej. Undskyld. I dag så skal vi spille noget Minecraft sammen med min ven Thomas. Prøv at jeg kommer lige ind til dig. Du er vist... Nå, men du... ja, der. Vi skal spille noget Hypixel Build Battle Team. Jeg bliver lige team med Thomas. Og jeg hedder Sofie Shelby i Minecraft. Og jeg er Julemand. Det er min ven Thomas. Jeg tror det skal være måske. Nu klikker T-H-O-M-A-S. Forvent, jeg er ikke helt sikker. Build Battle Team. Nej, jeg kan ikke lide det. Okay. På bare lige Skråstreg. P. Thomas. Stort L. T-O-T-T-R. Ja, okay, så går du ind på T, og så trykker. Har du ikke fået den? Og så trykker du på den. Okay. Sådan der. Nu er vi i party, så tager vi bare et game. Og sådan der. Skal vi ikke lige være i samme lobby først? Hvilken lobby er du i? Jeg skal bare hive ud, hvilken lobby du er i. Hvorfor kan jeg ikke? Vi skal... Nå, sådan der. Okay, og så skal vi bare bygge. Hej. Ja, sammen. Hej, min hat på. Ja, jeg har min hat på. Det der, det er ham, og sådan der ser jeg ud. Og der er og vi er pisse, og vi bedømmer færre til jer. Ja, vi bedømmer færre. Hvad? Teddybeer. En bamsebjørn. Ja, det var også det, jeg skulle til at sige. Laver du ikke gulvet til noget klam? Det skal det ikke være sådan nogle træplanker? Jeg laver en teddybjørn. Jeg synes måske, vi skal lave en seng. Jeg laver en teddybjørn. Jeg er mega vildt til at lave en teddybjørn. Skal vi ikke lave en seng? Men jeg har en mega god idé til en teddybjørn. Ja. Okay, den så lidt skræmmende. Nå, okay. Jeg laver en ganske sød teddybjørn. Folk vil sige, mene det. Det må gerne være større. Hvem er hjælper dig? Hvor høj skal den? Jeg synes ikke, den ben skal være alt for høj. Hvor smører du det? Jeg laver lige den. Kan du måske lige bruge fjerner? Må jeg så også gerne lige lave noget? Ja. Det vil jeg bare tænke mig, at det er stor. Skal der have sådan en ben? Skal den ikke? Jo, det var det med. Altså, jeg skal nok blive sådan lidt pænere ud. Og jeg er lidt... Jeg er i hvert fald... hvorfor har vi... Jeg laver ben. Jeg ved ikke, hvorfor det gør. Det gør ikke noget, at den er helt ulige. Nej, hvad sker der? Hvad sker der for blokken? Jeg fylder maven ud. Ja. Altså, jeg synes, den skal have en rød tud. Det vil være sødt. Ellers så skal den have en lysebrun tud. Det er jo bare, hvad det hedder. Jeg synes, det er maven på. Er der ikke noget? Ej, vi har kommet 4 minutter.
Har vi kun... Nå, 4 minutter. Det er jo simpelthen sådan. Det er min tip. Det er vores tip. Nu skal vi bare lave hovedet på det. Jeg ved ikke helt. Jo, det er fint. Eller vent. Prøv lige vent. Det er fedt. Det bliver sådan lidt. Ja, det bliver fint. Jeg laver nogle andre. Eller hvad? Det er den salt. Skal vi begynde at lave en... Skal jeg lave en seng? Det ser måske, der er lidt for sent. Jeg kan lave en lille seng. Det kan jeg godt lide. Sagtens. Her. Så har vi ikke et spil mere, hvis det er, det går helt. Jeg skal have nogle søde ører. Jeg tror, vi kommer til at tage fuldstændig. Vi har heller ikke spillet Team Battle så mange gange, og jeg er i hvert fald rimelig skrald til det. Det er jeg også. Og Teddy Bear. Ja, I ved, hvad jeg mener. Det er et mega dårligt tema. Ja, det synes jeg. I hvert fald for mig. Jeg kan lidt mere. Og det der har haft noget andet. Det er en kage eller breakfast, det fik jeg faktisk 2 gange. Sådan der. Nej! Sådan. Sådan der. Sådan der. Det skal godt op her. Hvad var det nu, jeg ledte efter? Og så nogle ører. Sådan der. Kan ikke tage den hånd. Jeg har en god fornemmelse med det her spil. Nej, jeg har ikke en god. Og lige hvis vi gør min seng. Den er ikke bare pæn. Så laver lige et spil. Ja. Jeg har ikke rigtig nået så meget. Desværre. Ja. Men det er også et virkelig noget tema. Og jeg kan hvis vi bare bliver lidt stille, men ja. Det er vi lidt kede af, at vi bliver lidt stille. Ikke, Oliver? Jo. Men så må det jo bare være. Og kan du nå blive færdig? Øj, nåede du? Lad mig få, så synes jeg, den skal have. Den er sød. Den er sådan sød. Ej, den er det meget Five Nights at Freddy. Jeg synes, okay. Okay, den cool. Okay. Fordi manden han blev heller ikke helt færdig, og... den er fed! Det var... No! Okay, den giver god. Den er virkelig fed. Den er ej, de er søde. Wow. Og så det er forelsket. Okay. Super poop. Ja, også poop.
Altså, den er meget sød, men... Den har et meget firkantet ansigt. Det. Okay, det ligner... Det synes jeg ikke, det ligner. Pup. Pup for mig. Den er okay, men nej. Jeg synes ikke, det ligner. Nå, den er da meget sød. Den er ok. Jeg kan ikke godt lide det, fordi den er bare slender. Ja, klar vinder. Ja. Det ligner næsten en koala. Klar. Ej, jo, de haters, mand. Kæft, Ej, der var en grøn. Ej, der tog nogle hater. Super poop. Kæft, de er grimme. Okay, pup for mig. Der er hater. Den ser sød ud. De ser sød ud. Okay, de andre bare pup. Den er meget tynd. Pup. Den er mega tynd. Og så er det heller ikke helt den pæneste. Okay, den ser sjov ud. Super pup, synes jeg. Pup. Det ser sjov ud. Det er ikke en bamse. Det er ikke en teddybear. Det er sikkert for Five Nights at Freddy's bedre. Også den ser sjov ud. Okay. Super pup. Det der kan man ikke. Jeg støtter, at det er det eneste. Hvis man har brugt cirka 6-7 minutter eller sådan noget på det der. Det er 5 minutter så. Det er cirka 6 minutter. Hvis man kan seriøst bruge så lang tid på så lidt. Okay, jeg giver super på. Den er ikke så lang. Okay, den er seriøst grim. Super cool. Super cool. Jeg ved godt, at vi selv har bygget noget lort. Men forhold til det her i så lang tid. Den der underlige, du ikke så godt kunne lide, den synes jeg da også så den er bare sjov. Den er grim. Undskyld, hvis der er nogen, der ser den her video, og de bliver fornærmet. Det er ikke lige en pæneste. Det er grimt, det der. Jeg synes ikke, en bjørn, en bamse, kan have de der øjne, eller noget lavet ud af træ, eller være sådan der. Jeg siger kun pup. Ja. Jeg siger ikke super pup. Yes! Vi fik en 13. plads! Nå. Ja! Ja, vi ville. Selvfølgelig er vi det. 13. plads, det er kun for de vilde. Og jeg kan flyve hen til de andre. Vi tager et spil mere, ikke også? Man kan flyve hen til de andre. Tager vi et spil mere, eller skal vi til at stoppe den, og så optager vi det? Nej, det var vores spil. Ja. Det var hyggeligt. Vi er ikke lige de bedste, men ja, sjovt nok. Hej hej. Vi ses.